YouTube! Hallo! Ej, det er Troll Gaming DK. Og så er vi tilbage, vi spiller Skyblock. Ja, lige den her gang gør vi. Lige den her gør vi. Så vi har tænkt os at spille Skyblock. Og Du det... tog da bare lige helt lortet, var. Og det er en game mode, hvor at du starter på sådan en ø. Og så skal du bare overleve med det her, jeg har her. Og et træ. Men så er der sådan en ulempe ved at være på en Skyblock. Og det er, at du skal også leve med en. Nogle gange er det rigtig dejligt, men altså... Der er sådan lige, når det... Jeg ved... Visse personer, ikke også? Så er det jo sådan rimelig nederen. Men... Ja, Simon, hvordan vil man gøre det her? Hvad? Jeg kan ikke huske det. Så der... For hende, Kyle. Enten bliver det til... Okay, lad os prøve. Jeg tror, det gør. Skal man gøre sådan her? Jo! Wow! Hvor er vi gode. Ja, hvor er vi gode. Så gør jeg lige noget her. Vi har vi har et skilt. Yay. Og jeg har faktisk skiftet skin i dagens anledning. Oh shit, der faldt jeg ned. Jeg skifter ikke skin på YouTube, fordi jeg er loyal. Jeg mistede alt vores træ. Fuck dig, Simon. Hvorfor skrev jeg ikke noget på skiltet? Home. Okay. Bedste start. Det er det, vi er kendt for. Bedste start. Jeg dør med alt vores træ. Se, vi får en sæbling. Hvis ikke, så dør jeg. Ja, vi fik en sæbling. Dagen er reddet. Ja, Simon. Hurra! Husk nu, det hjælper. Fuck, jeg løber ud af kanten. Husk nu, det hjælper altså, hvis du snakker med planten. Ja. Hvad hedder du? Du hedder Bob. Dø, Bob. Du reddede den lige, var. Altid. Simon, men... Hvis du nu har taget alt vores træ, hvordan fanden skal vi så få lavet pickaxe og sådan noget? Det får vi jo ved det nye træ. Okay, YouTube, vi pauser lige videoen hurtigt, ikke også, Simon? Indtil vi har fået træ. Så farvel. Hej. Lige om lidt. Start drinking like Miley. Hvad? Start drinking like Miley. Start drinking like Miley. Jeg må ikke kigge bag dig. Velkommen tilbage til Troll Gaming DK. Simon, han... der gik lige lidt skalt. Så vi vil vel prøve at... Vi starter forfra på New Iceland. Så ja, lad os komme i gang igen. Lad os se her. Lad os lige skrive Troll. Simon. Nej! You don't do that. Det er det, du gjorde. Simon. Jeg har ikke nogen lava bucket på mig. Nej! Simon. Det får du for at tage mit skilt. Nej! Fuck dig, Simon. Simon. Jeg beskytter det her. Spild med mit liv. Numster. Nå! Ja, vi vender tilbage lige om lidt igen. Headfrog Gaming, vi er tilbage igen. Og nu har vi sikkert fået fix på det. Jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Og jeg lad os komme i gang igen. Så lad os se her. Lad os starte med at lave det her. Men faktisk rigtig er sådan en helt anelse om, hvordan man gør. Men jeg gætter mig bare frem, ikke også?
Ja, okay, 41. What? Nej, du tog mit skilt. Nej, undskyld, Simon her. Ej, det er vores, det er ikke dit. Problem. Det er 41. Ja. Ej, okay. Grineflip får du win, mand. Ja. Fucking Skype, mand. Undskyld. Undskyld. Måske er det en dårlig idé at vise sin Skype, mens du optager, fordi at min Skype ikke også. Hey, jeg lavede den der, var meget mindre, så derfor skal I begynde at sige, at det er meget. Det er meget sjovt navn faktisk, det er meget sjov historie. Men jeg hedder faktisk Den Glade Lego Mand. Den bindestreg glade bindestreg Lego. Axel, vi mangler en sapling. Lad os bede til Gud, at vi får en sapling. Ja, Simon han er kristen. Ja. I dagens anledning har jeg faktisk også en halskæde med et kors i. Ja. Og det er faktisk rigtigt. Jeg er også kristen. Ja, jeg fik et andet sidste. Hver gang jeg tager en cobblestone, ligner det, at det faktisk er i lavaen, der æder den. Kærlighed varer for evigt. Er det sådan, Simon, er det sådan, du skal være der? Hver gang du gør noget dumt, ikke også, så smider jeg en af de her ud. Nej. Jo, Simon, han blev ked af det, hva'? How could you? Du var de 3 år med. Nej. Fuck. Jeg klarer det. Held og lykke. Jeg vil gerne have den ting, når du dør. Okay. Nå. Jo. Jeg tror ikke, man dropper ting, når man dør, Simon. Nå. Nå! 2 liv tilbage. Sikkert. Hvad? Simon, kan du ikke lige begynde at bygge en stolpe, eller en stolpe af sten der? Stolpe? Ja, altså sådan en stolpe, der går op i luften. Sådan hvor du står, og så skal du sådan hoppe op, og så sætter du. Det er et eller andet med, at det får laveproduktion til at gå hurtigere. Det er for hvad? Til at gå hurtigere? Laveproduktion til at gå hurtigere. Prøv at se, nu har vi 2 lavesteder. Se! Nu har vi 2 lavesteder. Se, prøv at se. Push! Okay, push! Så kan du lige give mig 2 sten? Jo, her. Start tricking like Miley. Verdens bedste sang ever. Stop, don't talk to me. Lose all aim, I wanna be like oh, Charlie. Det her, det bliver sgu en spændende serie. Ja. Så hugger sten. Hvad fanden? Simon? Axel? Jeg tror så bare, det er en glitch. Men jeg tror også, det er en glitch. Simon, jeg havde alle vores ting. Og det var Troll Gaming DK, tak fordi I så meget! Wow, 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 wow.